skal bare have en helt normal video. Hvad så? Godmorgen. Ja, nej. Vi går ind på... Godmiddag. Nej, vi går ind på vejen. Nu skal jeg se, hvor chill. Nu skal jeg se her, hvor vi chiller. Vi klipper lige, så kan jeg se, hvor vi chiller henne. Ikke også, Asger? Jo, kom så. Tani anbefaler en dunk mongolbenzin. Jeg tager Asger. Hvor skal vi hen nu? I don't know. Og bare blevet mere Kom, vi går hjem for helvede. Hvad fanden skal vi lave herhenne? Okay, vi ses over på den store scene. Hvorhen? Sluk det. Okay, vi ses over på den store scene. Sluk nu. Filmer du? Her har vi jo vores homie, mand. Homie, mand. Stem på Thomas Jensen. Stem på ham så meget. Han er for sociale demokratiet. Ja, jeg kan ikke nå at udtale det. Der er en lille rose. Rose. Ikke godt, Laurits? Ja, nemlig rigtigt. Stem på ham. Stem på ham, for satan. Han har også Gør det. Han har også et flot hoved. Så stem på ham. Han er bøsse. Bare så nus ham. Ja. Kan læse på ham. Ej, kom vi videre. Sluk. Fuck ham. Under AGF-fan, mand. Så er der fandme fisk hernede. Der er ål. Ej, sgu der er en ål. Kan du se den? Jo, jeg kan. Fuck, der er en ål dernede. Ej, altså, kan du se den? Ja. Ej, hvor sygt, der er ål. Jeg har lige... Der er ål. Så skal der fandme ædes. Så er der ål. Ål, det er det Vi bedste. tager ål med hjem. Ja, for satan. Hvornår skal vi over på scenen? Det skal vi nu. Sluk det kamera. Der er fandme en uhyggelig mand deroppe. Sådan, så er vi næsten heroppe. Der var 1000 trapper. Kæft, den er en fed lotter. Ej, så kan det boller, ikke også? Så kom ned igen, Asger. Nå, så. Ej, hvor er det ulækkert. Ej, mand.